15 og 16. Det er gratis at se på. De kender noget til computere og noget til musik. De kalder sig Bypass Unit. De er 100% til techno. Musikken, der ikke kan spilles andet, end hvis den bliver spillet af en computer. Har man lidt rytmisk sans og så nogle gode idéer, og har bare lidt forstand på computer, jamen så er det lige til at gå til. Så får man hurtigt rutine med det. Det er ligesom et puslespil, klipper og klister sammen. Så det har meget med musik at gøre, måske mere fremtidens musik. Altså, hvis man spørger en, der spiller rockmusik, så ryster han på hovedet, og han synes ikke, det er musik. Men for os er det jo musik som alt muligt andet, fordi det er ikke computeren, der laver det også. Det er deres slags musik, man kan forvente at høre til en kæmpe technofest, et techno-rave, som det kaldes, i Aarhus Gamle Maskinfabrik. Festen er arrangeret af Expansion Techno Club. Klubben har tænkt sig at sætte skub i det aarhusianske med kæmpe techno-raves. Folk hører også techno-radioen i dag lige pludselig, og techno er blevet meget mere kommercielt og stort. Og derfor så er der også et meget større publikum, som ligesom søger information og viden omkring den her musik. Og dem vil vi gerne forsøge at nå til. Technofester er dans, dans og dans i timevis. Nogle kalder det egotrip, andre forbinder techno med alverdens dårligdom. Ifølge technofreaksene aner de ikke, hvad de taler om. For mig er det ligesom at gå i kirke. Når man går derfra, så er man ligesom man er kommet af med en hel masse energi. Man er kommet af med en masse tanker, og man får en hel masse ud af musikken ved at stå og danse til det. Man er sådan lettet, når man går derfra. Man mærker det sådan psykisk, det giver sådan en påvirkning. At der er sådan nogle frekvenser, det rammer bare en. Den største technofest nogensinde i Aarhus ramler ned i Aarhus Gamle Maskinfabrik på Søren Friksvej i Aarhus. Musikken hamrer derud af i morgen fra kl. 23. Billetter koster 60 kroner. Aarhusklunserne.